Her introduceres Café Pantopia som en måde at forbinde mennesker på, selvom de er placeret i forskellige byer på tværs af Nordatlanten. Café Pantopias 4 afdelinger tænkes at være placeret i hver af de 4 byer: Nuuk, Reykjavik, Tórshavn og København. Café Pantopia samler kvaliteterne ved den sociale begivenhed, det er at gå på café, med den sociale begivenhed, det er at kommunikere over internettet. Ved hjælp af en række tilføjelser udvides den traditionelle café, så man ikke blot kommer for at mødes lokalt, men også for at mødes på tværs. Denne film giver eksempler på, hvordan disse møder kan foregå. Hvis du eksempelvis står i Tórshavn, kan du bestille en kop kaffe. Ikke blot til dig selv, men også til en ven i f.eks. København. Du kan se vennen på den særlige skærmvæg, der viser et udsnit af barområderne i de andre caféer. Det kan også være, at du tilfældigt får øje på en bekendt. Café Pantopia er stedet både for det planlagte og det uforudsete møde. Hvis man vil tale sammen, kan man sætte sig ved et af de særlige deleborde, der er placeret mellem Café Pantopias almindelige caféborde. Ved delebordet sidder man over for hinanden. Man kan både se og høre hinanden, og desuden vise detaljer på en lille skærm i bordet. For eksempel en hånd, en tegning eller maden, du lige har fået i baren. Og så vil man kunne se, hvad der foregår i baggrunden på hinandens caféer. Ideen om at skabe et delt rum går igen i hele caféen. Navnet Pantopia betyder netop det fælles sted, og intentionen er at ophæve fornemmelsen af afstand. Sådan kan udsigten til Nólsoy uden for Tórshavn sammenblandes med den samtidige udsigt fra den københavnske café. Glasset i de store vinduer har en speciel overflade, der kan ændre sig fra almindeligt gennemsigtigt vindue til en mat projektionsflade. Således kan overfladen ved lejlighed benyttes til at transmittere billeder mellem stederne og på den måde danne grundlag for en fælles kulturel oplevelse. De fælles oplevelser kan både være store og ambitiøse eller små og meget konkrete. Installationen Den løse mursten er et eksempel på en meget konkret interaktion mellem stederne. Trykker man murstenen ind i Tórshavn, vil den blive skubbet ud i de andre caféer, der så kan trykke den tilbage igen. Det skaber en fornemmelse af, at de andre er lige på den anden side. Forskellige kunstneriske installationer skal på flere måder skabe sanselige koblinger mellem nær og fjern. Hver café vil have sit eget materialefokus, der er forankret i nærmiljøet. Sådan kan caféen i Tórshavn have et tag med græstørv, hvorimod caféen i Nuuk kan have et, der er dækket med grønlandsk skifer. I caféens særlige konferencerum kan virksomheder booke et møde på tværs af Atlanten. Mødet vil finde sted med teknisk assistance og med mulighed for forplejning for caféens nordisk inspirerede køkken. Sådan kan et møde på afstand alligevel afsluttes med en fælles frokost, og den formelle og den uformelle kommunikation kan blandes. Den overordnede idé i Café Pantopia er at udnytte de mange allerede eksisterende teknologiske muligheder, og så integrere dem ind i det velkendte caférum, for på den måde at skabe helt nye muligheder for samvær. Socialt, kulturelt, såvel som professionelt. Café Pantopia skaber nærvær på trods af afstand.